Where is it? Milo. Thank you.
Ja, du skal holde, du må ikke tage den væk, så driller du ham, ikke også? Sådan. Åh, du er en af de store, faktisk. Så er det din tur. Mamma, er det en horn? Prøv at se, det er en horn. Ja, den har horn. Lange horn, ikke også? Og det stanker. Bare tag det stille over, så kommer det. Det stanker. Prøv at se. Herop, Mina. Ja. Ja. Nu, ja. Giv det. Ja, så tager du rundt. Jeg kan bare. Men du må heller ikke råbe til ham. De bliver bange. Prøv at se her, Mina. Mina, hvor er det? Ja, det er været lidt gammel. Hvad vi skal bytte? Vi skal bytte for en anden guldorm. Den gad han godt. Ja. Yeah. Den gad han godt. Ja. Jeg skulle bare lige sige, om du havde noget specielt den til den anden. Ja, det var fordi, at så lokker jeg ham. Sådan, hvor var du på? Og så her. Kommer du med? Milo. Kommer du med? Du er en stor pædagog i dag. Du skal til alt. Ikke også? Nej, det kan godt være, at han kan det. Ja, skal du også prøve? De laver lort. Ja, det er godt. Eller det. Appa, ja. Nej, den er faldet på gulvet. Det gider han ikke have. Nej. Ej, de har godt nok også været værdige. Hold da. Altså, ej, de har også holdt. Mm, okay, ja. Kom væk, hold den lidt. Prøv at vent. Kan han vente om det? Prøv se her, Mina. Jeg har bare beskæret det. Mamma! Han var bange. Ja, vil du prøve? Nej, vil du. Du er jo bange. Han er bange. Kan vi ikke bide? Nej. Okay, den. Prøv at se, hvad laver han nu? Skal vi se det? Kan du? Han er ikke vist det. Nej, det er ikke. Nogle gange, så nogle af dem, han ikke gider, og så synes han, de lugter lidt. Eller sådan. Du prøver simpelthen, hvad er den her? Prøv at høre den. Hvor er det, gør han godt? Kan du sige det?
Jeg kan ikke se, hvem der bor mere. Den er meget sky. Skal du også have? Ja. Den er jo. Rigtig værd. Hvad er det? Ja. Så får du lige den her. Jeg tror så, de, jeg ved ikke, om du gider den. Nå. Ja. Der er nok lige sidst på den. Så. Ja, ja. Og den sidste. Nå. Så. Ja, ja. Ja, prøv at se, at hun vil have den ene. Så kan du prøve at give den der til Mino. Har vi ikke? Ja. Nej. Du gider ikke, når den kommer med en sådan der. Nej. Ja. Så får du den. Nå. Ja. Ja, ja, ja. Ja. Okay. Yeah.
No, no. Oh, hey. Yeah. Oh. Oh.
Så, så. Calm down, calm down. Ja, ja. Så, så. Ja. Thank you.